In the mix. In the mix. Nu laver vi et emneskift her i mit program i aften. Jeg har nemlig valgt at invitere en gæst ind, som udover selv at være temmelig berørt af det skal handle om, også har en stor viden på området. Og jeg ved også, der er en hel del af vores seere derude, som kunne få nyttig gavn og glæde af de informationer, vi skal have nu. Jeg vil starte med at sige, at Charlotte Hjort, som vi møder med et kort øjeblik, hun lever på den rigtig, rigtig gode måde med det skal handle om, nemlig om ADHD. Velkommen til dig, Charlotte Hjort. Tak skal du have, Mette. Så jeg vil jo starte med at have det store smil på, fordi jeg ved, du har det godt i dit liv, og jeg ved også, at alt den baggrund, du har for netop at sidde her i dag og kunne være med til at tale til folk hjemme i stuerne og give en masse både input og informationer, det er jo noget af det, der har båret dig godt på vej, da du i en ret sen alder faktisk finder ud af, at du selv er ramt af ADHD. Ja. Ja, for det var egentlig din søn, Det var egentlig min søn, ja, det startede med. som det startede med, og han fik så diagnosen af ADHD, og så på et tidspunkt, så ville jeg gerne hjælpe ham, så godt jeg nu kunne, og var i gang med en coachuddannelse, og fandt så ud af, at jeg kunne uddanne mig specielt inden for ADHD, så jeg kunne hjælpe ham bedst muligt. Og da jeg så startede på det kursus, så blev jeg klar over, at de andre forældre, som var på det kursus, de også selv havde ADHD. Og så var der sådan en klokke, der ringede, og så tænkte jeg, de led meget ligesom mig selv. Jamen hvordan fandt man ud af? Jamen det var sådan de ting, de sagde, de ting, der var vanskeligt i deres liv, som jeg kunne identificere mig med. Og så snakkede jeg med min træner bagefter og spurgte ham, hvad gør jeg nu her? Jeg har ligesom en idé om, at det kan være, at jeg selv har det. Og så pejlede han mig hen på en hjemmeside, hvor jeg kunne lave en test, en selvtest. Ja. Og den ringede også fint igennem og sagde, at der var nok tale om ADHD. Så jeg fik kontakt til min læge og fik en henvisning til en psykiater. Og opsøgte så den psykiater, som så sad og stillede mig en masse spørgsmål for at finde ud af, hvordan havde mit liv været, og hvad var det for nogle ting, jeg havde som udfordringer i min dagligdag. Hvad årstal er vi i her? Det er 4 år siden det er 4 nu. Lidt over siden. 4,5 år siden nu. Ikke? Så det er lidt sent. Jeg er 48, så jeg var 43 på det tidspunkt. Ja. Så det er lidt sent. Men det er sent, at man opdager kvinder med ADHD, og også voksne for den sags skyld. Det er ret nyt. Men Charlotte, nu har jeg jo kendt dig i rigtig, rigtig mange år. Ja. Og faktisk så er jeg jo så heldig, så du for rigtig, rigtig mange år siden har været produktionsmedhjælper på blandt andet Mettes Mix på Kanal København i de gamle tider. Og når jeg læser om ADHD, så er nogle af de ting, som jeg frit oversat kan se, det indeholder eller det indebærer, det er forstyrrelser af opmærksomhed, det er impulsivitet og aktivitetsniveau. Og når jeg tænker på Charlotte sådan som menneske og så videre, og dengang der vidste du så heller ikke, du havde det, så tænker jeg på en meget rolig, en meget afklaret kvinde. Jeg får slet ikke nogen af de ting frem med forstyrrelser af opmærksomhed, eksempelvis. Er det noget, der er kommet til dig senere, eller er det der, hvor testen ikke slog ud på dig? For det synes jeg jo ikke, du har. Det har jeg, men af en eller anden grund, så må jeg skjule det, fordi at det er jo noget indre uro, jeg har, og jeg vil sige, hvis jeg havde fået diagnosen, da jeg var barn, hvis man havde været opmærksom på det dengang, så havde jeg nok ikke kun fået ADHD-diagnosen, så havde jeg højst sandsynligt også fået indlæringsvanskeligheder og angst. Og de ting, de har så været der hele tiden, og det har så også gjort, at livet har været lidt vanskeligt for mig. Jeg har brugt meget energi på uddannelser og skiftet meget job, og altså det at få en hverdag til at hænge sammen, det er rigtig svært indimellem, fordi de ting, som det er, man ved, at andre kvinder, de gør bare, de passer børn, de handler ind, de laver mad, de vasker tøj, de arrangerer med fritidsinteresse, og ser lidt godt ud. Mad i køleskabet, ikke? Lige præcis, okay. Gør jeg der for manden, og hvad har vi gang i, ikke? Og det kan være rigtig svært, når det er, man har problemer med opmærksomhed, i forhold til at planlægge og organisere en dagligdag og få tingene til at hænge sammen. Og det kræver ekstremt meget planlægning at få en hverdag til at hænge sammen. Så kan man, uden det skal lyde forkert, sige, at det faktisk var en hjælp for dig at få en diagnose? Det var en stor hjælp for mig, fordi der var en masse ting som tidligere, hvor jeg har undret mig over, jamen, hvorfor der er nogle ting, der har været vanskeligt for mig. Men samtidig har jeg også tænkt, om der var nogle ting, der er gået rigtig, rigtig godt. Ja. Og det er den måde, jeg ligesom vejer tingene op, og så siger jeg, jamen, hvis det ikke havde været fordi, at jeg havde haft min ADHD, så havde det måske været endnu sværere med nogle ting. Så du bruger den positivt? Jeg bruger det positivt, helt klart. Charlotte, du har jo super mange fantastiske uddannelser. Blandt andet så har du en NLP-coachuddannelse med speciale i ADHD. Det er ikke en NLP-uddannelse med speciale i ADHD. Jeg har en NLP-coachuddannelse, og så har jeg en ADHD-coachuddannelse. Det er 2 meget forskellige ting. Men 2 ting, du kan kombinere i forhold til, når du tager også ud og holder foredrag, ved jeg. Ja. Nu
henvendte jeg mig til seerne før, fordi det var jo netop med tanke på, at du har gået med det her i så mange år. Vil det sige, at vi i grunden alle sammen, medmindre man kommer i så tæt berøring med det, som du har været på grund af din søn, faktisk kan gå og have ADHD, og måske være sådan lidt uforstående over for sin egen måde at være på i livet, eller sin egen måde at opføre sig på? Der kan jo sidde mange rundt omkring, som ikke ved det. Der kan faktisk sidde, man har lavet beregninger på det i forhold til international forskning, og man mener faktisk, at der er ca. 100.000 danskere, voksne, altså over 18 år, som har en udiagnostiseret ADHD. 100.000? 100.000. Det er mange. Ja. Og hvad er deres muligheder? Altså, hvad er det, man gør, hvis man er i tvivl? Det er, at man går ind, altså man kan gå ind på min hjemmeside, der er der et link til en test, hvor man kan gå ind og se, og så kan der er 18 spørgsmål, dem kan man besvare i forhold til sig selv, hvordan man oplever sig selv. Det der er en god idé her, det er ikke et diagnoseredskab, men det er et dialogredskab. Så det vil sige, hvis man kan få en forælder eller en partner, en veninde, en rigtig god ven, der kender en og har kendt en i rigtig mange år, få den person også til at svare på de spørgsmål, for personen, ligesom, og så kan man sammenligne de resultater. Ja. Og det kan man bruge til at gå til sin egen læge og snakke med sin egen læge om at få en henvisning til en psykiater. Og jeg vil lige sige, at det skal være en psykiater, der har forstand på ADHD. Der er ikke ret mange psykiater. Det skal man sikre sig. Det skal man sikre sig. Der er ikke ret mange psykiater i Danmark, der har rigtig forstand på ADHD. Ikke kun at diagnostisere, men også at medicinere. Men der ved jeg, at du er sød og siger, at hvis folk kontakter dig gennem din hjemmeside, som vi får lidt senere, så vil du godt være en kobling i forhold til at hjælpe og besvare spørgsmål. Ja. Ikke? Ja. Charlotte, du fandt også på i 2008, altså igen, jeg har jo altid kendt dig som den der aktiv, og nu gør vi og sætte i gang og så videre. Og i 2008, der satte du faktisk gang i en landskampagne, som er stadig eksisterende. Fortæl om den. Jamen det var sådan en onsdag aften, hvor jeg ikke havde noget at lave, og så tænkte jeg, nu skulle der ske et eller andet, og så fik jeg bare den idé, og det er jo, sådan er det nogle gange, når man har ADHD, så får man mange idéer. Og så fik jeg en idé med, at jeg ville gerne ud og fortælle noget mere om det her, om voksne med ADHD. Jeg ville gerne bryde nogle af de myter og fordomme, der er omkring børn med ADHD, fordi jeg synes, det er viden, det der er det vigtigste på det her område. Der er så mange misinformation og misforståelser omkring det. Mange forældre bliver skældt ud, og det er dårlig opdragelse, og børnene de er bare udadreagerende, og de skaber en masse problemer, og voksne kan ikke have det. Jeg har haft kvinder, der har kontaktet mig efter det program endda, som kunne identificere sig med de historier, jeg fortalte, og det, de har hørt, og så kontaktede deres egen læge og fik at vide, at kvinder kunne ikke have ADHD, voksne kunne ikke have ADHD. Man har haft en eller anden forestilling om, at når man blev 18 år, så forsvandt ADHD mirakuløst. Ja, det gør det ikke. Man var medicineret ud af det, for det var også meget typisk, man medicinerede til 18-årsalderen en overgang, ikke? Og så... Men er det en kampagne, vi kan regne med i 2011 også? Helt bestemt. Og nu bliver den ikke kun i Danmark. Altså, jeg byggede den på baggrund. Jeg fandt så ud af dengang, at det var noget, man startede op i Europa. Og den hoppede jeg jo så på, og det gør jeg så hvert år her. Nu bliver det så i oktober i år, fordi jeg har så gået ind med mine amerikanske kolleger og netværk, og nu bliver det simpelthen globalt. Så nu giver vi den fuld gas. Wow! Ja. Ej, så det er lidt spændende, fordi jeg havde drømmen om det der for 2,5 år siden, da jeg startede den første. Der havde jeg en drøm om, at det skulle blive globalt en dag. Så jeg købte hjemmesiderne, altså købte domænerne. Og nu er drømmen kommet til dig. Og nu er drømmen kommet til mig, og nu har jeg doneret de der domænenavne til den sammenslutning af store organisationer. Og hvilken periode på året snakker vi? Jeg mener, det er den 16. til den 22. oktober. Ej, hold da fest. Ja. Jamen, det er jo sikke en glæde, det også er, og til gavn for ufattelig mange mennesker. Det er rigtig dejligt at have den mulighed for at komme ud, og det jeg oplever, den feedback jeg får på de her ting, jeg gør, jamen det er, at der er mange, der får øje på sig selv, der får øje på, eller en, de holder af, bliver opmærksom på, jamen det kan være de her ting, det drejer sig om. Ja. Det man kan sige, det handler jo ikke kun om, altså mange medier, de snakker om, at ADHD, jamen det er kriminelle, det er altså folk, der ikke kan finde ud af noget som helst, og det er rigtigt nok, der er også nogen, der er kriminelle, der er også nogen, der er misbrugere, men der er også rigtig mange, som kæmper en kamp for at få dagligdagen til at hænge sammen. Ja. Og endda uden at vide, at det er ADHD. Ja. Og hvis jeg kan bringe et håb til dem, hvor de kan få en afklaring og finde ud af, hvad er det her, det handler om. Og de pårørende kan få en afklaring. Og så handler det meget om at få den hjælp, der skal til, for man kan godt få et godt liv med ADHD. Charlotte, nu er du ufattelig godt uddannet og har en ufattelig god og stor baggrund i det emne her. Og det udsprang jo ikke mindst af din søn, fordi du jo på daværende tidspunkt vælger at prøve netop at få den forståelse, det kræver som mor, og have et barn, der har det for at vide, hvad man skal gøre, hvad man ikke skal gøre, og hvad man kan handle på. Det har gjort, at du i dag har en meget stor viden, synes jeg. Det fremgår også
hjemmeside, hvor du har taget uddannelser. Blandt andet så er du i Amerika ind og imellem. Ja. Ja. Jeg tager til konferencer. Ja, du gør. Og det er simpelthen så skønt, fordi jeg møder alle dem, som jeg har kendt igennem en lang årrække nu, mine trænere og mine medstuderende, og simpelthen toppen og poppen inden for ADHD, og det er bare så hyggeligt. Det er ligesom at komme hjem til sin stamme. Så jeg elsker det hver gang. Så jeg skal afsted 2 gange i år. Jeg skal allerede afsted i slutningen af april. Så, Ej, hvor er det skønt. Og det er virkelig skønt at møde en masse andre mennesker med ADHD, fordi vi forstår hinanden på en helt anden måde. Mange med ADHD bliver misforstået af andre mennesker, men vi har på en eller anden måde... Jamen jeg tænker jo bare, fordi helt tilbage på gamle tid, vi har kendt hinanden. Jeg har aldrig følt, at jeg hverken har misforstået dig eller noget andet. Og der var du ikke diagnostiseret overhovedet, så der er noget af det, jeg ikke kan genkende. Det er der altså. Ja, men det hænger måske også sammen med... En ting, som jeg har haft som min styrke, det er mine sociale kompetencer. Ja. Ikke? Og den har du hævet en masse hjem på. Den har jeg hævet en masse hjem på. Ja. Fordi hvis vi skal snakke rent skole, så har det ikke gået helt godt. Altså den almindelige folkeskole og sådan noget, der er jeg virkelig kommet over der, hvor gærdet det var lavest. Og gymnasiet, jeg gik 4 år i gymnasiet, fik aldrig studentereksamen. Det er noget af en præstation, vil jeg sige. Så det handler også meget om, hvis man kender en, der har, kender nogen, hvor man tænker, jamen, de virker som om, de er godt intelligente, og hvor kan det være, de og velfungerende. Og velfungerende på måske, men i høj grad, at de ikke udnytter deres potentiale, hvor man ligesom tænker, jamen hovedet er der helt i orden. Hvorfor kan de ikke de ting, de snakker om en hel masse ting, de gerne vil, og der sker ingenting. Det er handlingerne, der mangler. Idéerne mangler ikke, og energien på det fejler heller ikke noget. Men det er den der evne til at sætte i gang, og til at følge men der er du noget til målet. Bare det, du i 2008 starter med at lave den her landskampagne, den har du også i dig. Ja, den har jeg også i mig. Ja, du har. Jeg lavede den kampagne på 4,5 dage. Ikke? Jeg mener, så du er jo produktiv, Charlotte. Ja, der er nogle de halve og hele år om at lave kampagner, ikke? Lige præcis. Når jeg kører min ADHD-energi ind. Tænk, det kan tage folk at lave en kande kaffe, ikke? Jo. Charlotte, jeg skal altså lige nå at høre, at du på medicin i dag? Indimellem er jeg. I forbindelse med ADHD? Ja, indimellem er jeg. Når jeg skal lave nogle ting, som jeg ikke synes, der er det mest sjove i verden, og det er for eksempel, når jeg skal lave regnskab, så bliver jeg nødt til at tage medicin. Ja. Men ellers, det meste af min dagligdag, den går med ting, som jeg synes, der er sjovt. Og når man har lyst til noget, så er det nemmere. Det virker sådan, det kan godt virke meget negativt på andre mennesker, at jamen, de ting, vi har lyst til, det kan vi sagtens. Mens andre ting, som vi ikke har lyst til, det er rigtig svært. Men det er det. Ja. Og det er det, der er bevist med forskning, at de ting, som vi ikke har en umiddelbar motivation til, det er rigtig, rigtig svært. Og det har vi svært ved at komme i gang med nogle ting. Ja. Så ved at man ligesom finder sine egne styrker og finder ud af, hvad er det for nogle ting, jeg har lidt svært ved? Hvad er det for nogle udfordringer, jeg har? Og hvad kan jeg gøre for at hamle op med dem? Ja, hvad kan jeg gøre for at kompensere for dem? Ja. Fordi man kan sagtens få et godt liv med ADHD. Og det har du jo. Ja, og du skal fortsætte det gode arbejde. Du hjælper så mange andre, som står i den situation. Og sidder man derhjemme og tænker ADHD, og hvor lyder det besværligt og sådan noget, så var det man på et tidspunkt kaldte for damp, men det gør man så ikke mere. Charlotte, en hjemmeside, hvis folk vil have lidt mere at vide end det, vi har kunnet nå i mit program i aften? Det er www.adhd-coaching.dk. Godt. Vi tager den lige en gang til, så alle er med. Ja. www.adhd-coaching.dk. Super. Og der kan man gå ind og få masser af information. Ja, det kan man. Så vil jeg sige tak, fordi du kom her i dag. Det var simpelthen så hyggeligt. Og fortsæt det gode arbejde. Og det er en fornøjelse for mig at se, at på trods af, at du har den her lidelse, jeg vil ikke kalde det en sygdom, men en lidelse, så er du bare så blomstrende og har det så godt og hjælper alle andre, og du er så overskudsagtig, så det skal du fortsætte med. Tusind tak. Tak fordi du kom.